Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Billi Bi. Her fandt en rigtig lækker ridestøvle lavet i en kort udgave. Den er lavet i skind, og det er præget således, at det ligner et slangeskind. Elastik på hver side af støvlen her, så den er nem lige at trække på og sidder rigtig godt på. Indvendigt er der skind hele vejen ned i foden. Vi ser på sålerne her, så er de lavet i gummi, både hælen og under forfoden, så den er også fleksibel og lækker at gå i. Egner sig rigtig godt til også at have på indendør. Har lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.